Det, der har været særligt her hos Trine, er, at Nord fra dag 1 har været tryg. Nord har nogle forskellige diagnoser, blandt andet ADHD, Tourette-syndrom, angst og OCD. Jeg har en dreng, som har været ekstremt stresset, og hvis nervesystem har været rigtig meget på overarbejde. Og vi har været igennem hele systemet. Vi har fået terapi, og han har fået rigtig meget medicin. Men der er grænser for, hvad en 10-årig dreng kan indgå i af terapi og samtaler. Og der er også grænser for, hvad en medicin kan gøre ved det nervesystem, som i alt for lang tid har været på overarbejde. Så oplevede vi, at han herude med Trine og med hestene var i stand til at kunne tage noget af det ro med hjem. For der er ikke noget andet, der har kunne give ham det i flere år. Og jeg har oplevet den der magi at være i det her forløb her hos Trine. Det har givet Nord virkelig, virkelig meget. Fokuspunkterne i min hesteassisterede praksis er det, der sker i samspillet mellem den enkelte, hesten og mig. Men ikke mindst samspillet mellem krop og hjerne. Mit navn er Trine Sommer, og jeg er indehaver af Lærkevang Rideterapi. Sammen med hesten laver vi øvelser, der stimulerer sanserne, beroliger nervesystemet og øger åndedrættet. Og derudover så øger det også følelsen af mestring. Jeg har fokus på ressourcer og de fortællinger, den enkelte har om sig selv. For det er fortællingerne, der skaber selvfølelsen og virkeligheden, enten negativt eller positivt. Min mission er, at den enkelte får redskaber, der giver den glæde og ro og livskvalitet, som denne ønsker. Jeg vægter faglighed, troværdighed og ligeværd meget højt. Trine har en umiddelbar lige tilgang til Nord. Hun ser ham, møder ham præcis der, hvor han er. Hun er tålmodig og rolig, samtidig med, at hun er levende og ægte. Så Nord har hele tiden haft en oplevelse af, at han har mødt et menneske. Han har ikke mødt en behandler. Han har mødt Trine.